Michel Maribo mestrede i 50 meter sæk for herre. Henry Møller. Og ned med rød majbo. Skål, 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 skål. Jeg vil nu egentlig hellere have vand. Vand? Det kan man ikke. På en rund fødselsdag. Ja, er det ikke sportsmand, hva? Så er 4 gange kaffe med lav i de frastødende lokaler, hvis det behager selskabet. Ja, kom så. Kom så. Altså, hvad skal vi med den jammerkommode? Jeg går ingen steder uden mit klaver. Det er nerven. Altså, hov, champion. Hvor skal du hen? Det er lidt for tidligt at hvile på lavbærene. Jeg skal lige rydde op. Jeg kommer straks, herre Toft. Jeg er gamle ven.